I den her video vil jeg prøve at hive fat i 3 forskellige rifler. Vi ved jo alle sammen godt, at en riffel er ikke bare en riffel. Der findes forskellige typer af rifler, men selv inden for det, vi kan kalde repeterriflerne, altså den type af rifler, som vi bruger til jagt, jamen der findes der forskellige typer af rifler, som i hver sin opsætning kan opfylde forskellige formål. PRS er en feltskydningsdisciplin, der som ordet antyder, foregår i felten. Altså man skyder udenfor, typisk i hvert fald, og man skyder til forskellige målstørrelser på forskellige afstande. Målene er relativt små. Derfor navnet Precision Rifle Shooting. Det vil så også sige, at riflen i sagens natur er nødt til at være rimelig præcis og velskydende. Ikke bare i den forstand, at riflen i sig selv har en lav såkaldt egenspredning, altså at riflen er i stand til at kunne skyde præcis, men også i den forstand, at man kan håndtere riflen og afgive nøjagtige skud i de her forskellige skydestillinger. Til en PRS-match skyder man fra forskellige opstillinger. Det kan være alle mulige forskellige opstillinger, og man flytter sig lidt undervejs, og man afgiver som regel mange skud på kort tid. Det kan være 10 skud på 1,5 minut. Og så gælder det selvfølgelig om at få flest mulige træf på de her relativt små mål på varierende afstande. Det vil sige, at man skal ikke blot skyde præcist, man skal også skyde relativt hurtigt, og man skal endda skifte skydeposition undervejs. For at kunne gøre det bedst muligt, så laver mange en riffel, der er egnet til formålet. Og den kunne meget vel se sådan her ud. Det er sådan meget typisk sådan en PRS-riffel ser ud. I hvert fald, hvis man har dyrket PRS-skydning igennem et stykke tid, og derfor har investeret lidt tid i at lære det, men også investeret lidt penge i at skrue en riffel sammen til formålet. I bund og grund er det her bare en jagtriffel. Altså selve hjertet i riflen, altså selve systemet her, det er faktisk bare en Tikka-riffel. Altså aftrækket er også et standard Tikka-aftræk fra en Tikka-jagtriffel, men et 2-trins aftræk, det vil sige, at den har et lille fortræk, et kort fortræk, og så når man et trykpunkt, man kalder det også et trykpunktsaftræk, og så kommer man til et trykpunkt, som så skal knækkes. Altså et fortræk, og så et trykpunkt, som knækkes. Det er selvfølgelig en smagssag, hvad man gerne vil have, om man vil have et direkte aftræk, altså uden et lille fortræk med trykpunkt, eller om man vil have sådan et såkaldt trykpunktsaftræk, som det her. Mange, og jeg jo i sagens natur, foretrækker de her såkaldte trykpunktsaftræk. Riflen her er meget tungere end en standard jagtriffel. Og det er den, fordi at til PRS matches og PRS skydninger, de opstillinger vi skyder fra, der er vægt en kæmpe fordel. Dels fordi, at det dæmper rekylen, derudover fordi, at en høj vægt i sig selv øger stabiliteten. I hvert fald til den slags skydninger, som vi har med at gøre til PRS. Og det er fordi, til PRS-skydninger, der er riflen altid understøttet på en eller anden måde. Altså støttet under forskæftet, eller støttet fra en bajepot, og så videre. Altså de her forskellige opstillinger, vi skyder fra, der bruger man rigtig meget en såkaldt bag, som er sådan en, jeg har her, som man smider op på opstillingen på den ene eller den anden måde, og så smider man riflen oven i baggen, og på den måde får man stabiliseret hele setupet, og skal derfor ikke stå og bære riflens vægt med egen muskelkraft, så at sige. Fordi det vil man ikke kunne. Man vil ikke skyde ret godt med sådan en riffel som den her i frihånd. Det er den alt for tung til. Riflen her vejer lige knap 11. Den vejer 10,7 kilo. Og det gør den dels fordi, at skæftet, eller det man også kalder chassiset, er lavet af aluminium og rimelig tung. Noget tungere end et standard jagtskæfte. Og dertil kommer, at at der er skruet forskellige vægtklodser på den. Både her udvendigt kan man se, at der er nogle vægtklodser, og der er en vægtklods her. Vægtklodsen her i bagskæftet alene vejer 600 gram. Derudover så er der internt her under løbet monteret nogle vægtklodser.
Og alt i alt er det med til at øge vægten yderligere. Udover riflens egen vægt, så skruer man altså ekstra vægt på. Men udover den vægtforøgelse, man får ud af det, og dermed mere stabilitet og lavere rekyl, så kan man også ved hjælp af de her vægtklodser afbalancere riflen. Det er nemlig vigtigt, at riflen balancerer godt, når den er oppe at ligge på den her bag. Så skal riflen balancere godt, sådan at den hverken er for bagtung eller for tung i snuden, men ligge i fin balance. Og det kan man også bruge de her vægtklodser til, alt efter hvordan man flytter dem, eller hvor meget man sætter på osv. Så kan man få balanceret riflen rigtig godt. Og det er som sagt meget vigtigt, at riflen balancerer godt, for så får man det bedste rekyloptag. Den her type skæfter, der bruges til PRS-rifler, er også kendetegnende ved, at de kan indstilles på alverdens måder. Særligt bagskæftet er justerbart i alle ledder og kanter. Man kan justere LOP, altså længden fra bagkappen frem til aftrækkeren. Man kan justere kindstøtten, og man kan justere sådan en backrider, der er her. Så de kan justeres, så de passer til den enkelte skyttes anatomi. Det er selvfølgelig vigtigt, at riflen passer helt perfekt til den enkelte skyttes anatomi, og derfor har man alle de her justeringsmuligheder. Det kan være, at man skal skyde en stage fra måske en liggende skydeposition, og så kan man justere sin riffel til det, og den næste skydning, der skal man måske skyde stående, og så justerer man riflen til det. Så det er meget praktisk, hvis det kan foregå uden brug af værktøj. Det samme gør sig gældende for så vidt angår pistolgrebet. De fleste de er såkaldt AR-kompatible, det vil sige, at man kan bare skifte pistolgrebet til et andet pistolgreb, hvis man har lyst til det. Så typisk er den her slags rifler sådan bygget op i moduler, så man kan tilpasse det fuldstændig, som man ønsker det. Som det fremgår af forskæftet meget langt, det er det typisk på den her slags rifler. Det giver en mulighed for at justere, hvis man har forskellige grej under forskæftet, kan det placeres enten langt ude eller helt inde ved det, man kalder barrikadestoppet. Barrikadestoppet er det her meget bratte stop, man har foran magasinbrønden. Det bruges typisk til, hvis man skyder fra en bag, at man støder barrikadestoppet helt ind på bagen og får et rigtig godt anlæg mod den bag. Barrikadestoppet har også den funktion, at hvis man støder riflen hårdt ind i bagen, så generer det ikke selve magasinet. Fordi hvis bagen den trykker ind på magasinet, så magasinet kommer til at sidde lidt skævt, så kan det give problemer med at få ført patroner i kamp. Så derfor det her stejle og lidt aggressivt udseende barrikadestop. Efterhånden er standarden også ved at være, at riflerne er udstyret med en Arca-skinne. Det er sådan en skinne, man finder under forskæftet, som bruges til at montere forskellige grej, såsom for eksempel en bipod. Den kører man bare på skinnen, og så monterer man den der, hvor man gerne vil have bipodden, og låser den med sådan en lille fingerskrue. I nogle tilfælde har man måske behov for at have bipodden langt inde. Det kan være, at man skyder fra en tønde eller en anden opstilling, som fordrer, at man har bipodden langt inde, eller også skyder man måske fra jorden og vil gerne have bipodden så langt ud som muligt. Så det er et fleksibelt og smidigt system, der kan bruges til alt muligt. Man kan også få andet grej. Der findes bags for eksempel, som man også kan montere på en Arca-skinne og alt muligt andet. Under selve Arca-skinnen på den her riffel, der er der nogle såkaldte sticky bars. Det er sådan nogle små barer, man sætter ned her, lige glider ind under og skruer fast med noget struktur i. Grunden til det er, at når man skyder fra en bag, hvilket man gør rigtig meget til PRS-skydning, jamen så vil det her struktur gøre, at riflen ligger rigtig godt og fast og ikke glider rundt på bagen. De her sticky bars er lavet af metal og bidrager til at øge riflens totalvægt. Det bør også nævnes, at til en PRS-riffel hører en bipod. Jeg vil ikke gå i detalje med bipods, men vil bare sige, at en bipod betragtes som en del af riflen til PRS-skydning. Så hvis man er nysgerrig og interesseret i at komme lidt i gang med at skyde PRS-skydning, så skal man have en bipod, fordi det er en uundværlig del af PRS-skydning. Man skyder som sagt mange skud og afgiver dem relativt hurtigt. Riflen skal derfor kunne opretholde en god præcision, ikke bare ved 1, 2, 3, 4 eller 5 skud, men ved mange flere end det, måske 10 eller 12 skud, der afgives hurtigt efter hinanden. En relativt tyk pibe er derfor standarden på PRS-rifler.
Den her pibe er 22 mm, og det er faktisk sådan en af de tynde piber til PRS. De kan sagtens være 24, 26 eller endnu tykkere end det, altså nogle meget tykke piber, som kan afgive mange skud og opretholde en god præcision. Derudover skyder de fleste med en mundingsbremse, som der også er skruet på her. Der er også nogen, der skyder med lyddæmper, og nogle skyder med de her såkaldte hybrider, som har en lyddæmper med en mundingsbremse integreret i lyddæmperen. Men de fleste bruger en effektiv mundingsbremse, og det er simpelthen for at begrænse rekylen mest muligt. Man vil gerne begrænse rekylen mest muligt, dels for simpelthen ikke at blive skudtræt. Man skyder 100 skud på sådan en match i omegnen af 100 skud, så dels for ikke at blive skudtræt, altså for ikke at blive påvirket over tid i løbet af dagen af rekyl, men også at den meget væsentlige grund, at man gerne vil kunne se, hvad der sker i skuddet. Altså for at man har så roligt et skudbillede som muligt, fordi hvis man ikke rammer, altså hvis man har mis, så kan man se, hvor skuddet rammer. Der kommer noget opsprøjt, hvis man rammer forbi for eksempel, og så kan man se, okay, jamen jeg ramte forbi til venstre en halv mil, for eksempel en halv mil i radian, altså den her måleenhed, som man nu har, fordi man i sin sigtekikkert har markeringer for milliradian. Så kan man se, hvor skuddet rammer, hvis man rammer forbi. Man kan sågar se, hvis man har træf på det her stålplader, man skyder på, så kan man se, hvis man har træf på stålpladen, så kan man se, om man rammer center på den måde, som pladen bevæger sig på, eller om man kan se, om man rammer ude i højre side eller ude i venstre side, hvis pladen bevæger sig enten til højre eller til venstre, og det samme ned og i toppen osv. Så det er meget vigtigt under PRS-skydning, at man har så godt et rekyloptag som muligt, og derfor bruger man en tung riffel med tunge løb for at bevare præcisionen, og mundingsbremser for at minimere rekylen mest muligt. Derudover så skyder man ikke med særlig store kaliber. Man skyder, som jeg nævnte indledningsvis, på varierende afstande, og man skyder med relativt lange hold. Det kan godt være ud til 6, 7, 800 meter, måske nogle gange lidt mere end det. Og de korteste hold er typisk inde på måske 250-300 meter. Så det er sådan en relativt lang skud, man afgiver. Så de kaliber, man bruger, skal selvfølgelig være i stand til at kunne skyde på de her afstande ud til en lille kilometers penge. Men samtidig må de ikke afgive meget rekyl. De fleste bruger nu om dagen faktisk 6 mm kaliber. Det kan være en 6BR eller en kaliber som 6 Dasher er meget populært, men det varierer lidt, hvad folk bruger. Det afhænger lidt af trends og så videre. Men 6 mm kaliberne er de kaliber, folk anvender mest. 6,5 mm kaliber anvendes også, såsom den i hvert fald tidligere meget populære 6.5 Creedmoor. Det er den kaliber, den her riffel er kamret i. Det er der lidt en grund til, som jeg kommer ind på senere. Men det er faktisk sådan efterhånden ved at være i den lidt tunge ende af kaliber. En kaliber som 308 Winchester er efterhånden helt udfaset. Den bruges stadigvæk i PRS-skydning, men det er meget. Der er sådan nogle underkategorier inden for PRS-skydning, og der er en klasse, hvor man kun må skyde med enten 223 eller 308 Winchester. Og der anvendes 308 Winchester i sagens natur for dem, der skyder i den klasse. Men ellers ses typisk 6 mm kaliber og 6,5 mm kaliber til dels. De riffelkaliber, der anvendes, er som sagt relativt rekylmilde. Men de er samtidig i stand til at skyde langt, fordi at man kan lade dem med projektiler, som har en meget høj ballistisk koefficient. Så kan vi lige prøve at kigge lidt på riffelkikkerten. Det er ikke sådan en helt typisk jagtsigtekikkert. Mærket her, det er et kikkertmærke, der hedder Vortex.
og det er en Razor 6-36. Det vil sige, at den har et forstørrelsesspænd, der går fra 6 gange forstørrelse og op til 36 gange forstørrelse. Og det dækker fint. Det er sådan ret typisk forstørrelsesspænd. Der er også mange, der kører med det her helt klassiske forstørrelsesspænd, som går fra 5 til 25 gange forstørrelse. Det er det, der er mange, der bruger også, og det dækker også fint. Jeg vil sige, når jeg skyder, så ligger jeg typisk mellem 15 og 20 gange forstørrelse. Jeg er aldrig nede på 6 gange forstørrelse. Og 36 gange forstørrelse, det kan jeg godt være oppe på, men det er faktisk, når jeg skyder riflen ind. Så kan jeg godt lide at skrue helt op for forstørrelsen. Selvfølgelig under forudsætning af, at det hele det stadigvæk er knivskarpt, men det er ikke et problem med kikkerter af god kvalitet. Så det er faktisk det eneste tidspunkt, jeg bruger sådan en rigtig stor forstørrelse. Ellers så ligger jeg typisk der mellem 15 og 20. Sigtemiddel i kikkerten er ikke bare sådan et kryds. Det er sådan et juletræssigte. Der er både sideværsmarkeringer, altså vandrette markeringer, milliradian-markeringer for hver milliradian, 0,2 milliradian, halve milliradian osv. derudad. Og det er der også i det lodrette plan, altså markeringer for milliradian. Derudover så er der det her, som sagt, juletræslignende sigte, sådan at hvis man skal lave et overhold, så kan man både holde over, men man kan også holde for vindafdrift ret præcis ved hjælp af de her markeringer, der er i sigtet. Og det er væsentligt, fordi selvom man har kliktårne, hvad man også har, jamen så er der faktisk indimellem, at man enten ikke har tid til at bruge kliktårnene, eller der er faktisk også visse stages, hvor man ikke må bruge kliktårnene. Don't touch your scope for eksempel, så sætter man sin kikkert på en eller anden et eller andet, og så derfra så skyder man sådan set bare med overhold eller underhold. Så det er vigtigt, at man har milliradian markeringer i sit sigtemiddel. Derudover så er det også vigtigt, at man har eksterne kliktårne, fordi dem bruger man rigtig meget. Man skyder på forskellige afstande, og afstandene kan variere helt fra, som sagt, de her 250 meter ud til omtrent en kilometer, så man kan ikke lave en point blank range, så at sige, hvor man kan holde lige på til det hele. Det kan ikke lade sig gøre, så man vil være nødt til mellem de forskellige afstande og justere, uanset hvad ens indskydningsafstand er. Og derfor er det vigtigt, at man har nogle store, tydelige kliktårne. For det første skal der være nok klik til, at man kan skyde ud på de her ret lange afstande. Det er ikke alle jagtkikkerter. Der er mange jagtkikkerter, der også har nogle eksterne kliktårne, men det er ikke alle jagtkikkerter, der har nok klik. Der skal være nok klik, altså rigeligt med klik til rådighed. Og derudover, så skal markeringerne være tydelige, fordi det skal gå hurtigt, og man skal ikke sidde og fedt med det. Man skal lynhurtigt kunne se 8 milliradian, 9 milliradian, 5,8 milliradian osv. Det skal være tydeligt, og derfor skal tårnene være store, og klikkene skal være taktile. Altså man skal tydeligt kunne mærke hver enkelt klik, så der skal være langt imellem dem. Også sådan, at det ikke står alt for småt herpå. Altså det må ikke blive sådan småt i småt. Den her kikkert, vores kikkert, har faktisk nogle ret store tårne med tydelige markeringer på, men alligevel har jeg sat et lille forstørrelsesglas på her, sådan at jeg endnu tydeligere kan se lige præcis, hvor den står. Den står på 7,3. Det er lynhurtigt at kigge. Jeg er oppe i årene efterhånden, og mit syn er derefter. Men ved at kigge igennem lupen der, står det meget tydeligt for mig helt præcis, hvor tårnen står, så det kan justeres hurtigt og smertefrit. Unge skarpe øjne har selvfølgelig ikke nødvendigvis behov for sådan en lup, hvis man ellers har tilstrækkeligt store og tydelige tårne. Og det samme gør sig gældende for sidemarkeringen. Den her, det er bare sådan en throwlever. Det er også på mange jagtkikker, der efterhånden sådan en lille throwlever, så man lynhurtigt kan justere forstørrelsesgraden. Derudover så har jeg sådan et rødpunktsigte på her. Og det er ikke fordi vi skyder på korte hold. Det er indskudt sammen med kikkerten, justeret sammen med kikkerten. Men man bruger det til, hvis man for eksempel skal finde et mål langt ude i terræn på, lad os sige, 800 meter. Det kan være svært, hvis man så samtidig gerne vil skyde med en forstørrelse på, lad os sige, 20 gange forstørrelse til et mål ude på 800 meter. Så kan det være svært at finde målet gennem sigtekikkerten med 20 gange forstørrelse. Så kan man bruge rødpunktet til en pejling. Så kigger man igennem der og har jo fuld synsfelt igennem rødpunktet, og så kan man pege riflen ud i målområdet.
Og så flytter man bare blikket herfra, når man sigter på målet gennem rødpunktet, eller måleområdet gennem rødpunktet, så flytter man blikket ned i hovedkikkerten, og så er hovedkikkerten i måleområdet, og så kan man lynhurtigt fange målet i hovedkikkerten, altså med sigtekikkerten. Så den er ikke til brug for at afgive skud, den er til brug for at finde mål på lange afstande. Fordi vi skyder jo på tid, og tid er en faktor, så derfor skal alting gå så hurtigt og effektivt og smertefrit som muligt. Og det er egentlig det hele setupet, det afspejler. Den, der sidder herovre, den lille dims, der sidder herovre, det er en elektronisk level, egentlig et elektronisk vatterpas, kan man sige. Den tænder man lige ved at holde knappen inde, så lyser den henholdsvis rød, grøn eller blå. Den lyser rød, hvis den er krænket til venstre, den lyser blå, hvis den er krænket til højre, og den lyser grøn, hvis den er i watter. Og det er vigtigt, fordi hvis ikke riflen er i watter, når man afgiver et skud på lange hold, hvis den for eksempel er krænket til højre, så vil man også ramme til højre og en lille smule lavt. Alt efter hvor meget man krænker den, selvfølgelig vil man skyde mere til højre og lavere. Men der skal faktisk ikke så meget krængning til, før det går galt. Den her level har jeg justeret sådan, at den er grøn, når den er i watter, med en margin på 1, lige knap tror jeg, 1 grad, henholdsvis til venstre og højre. Fordi man kan jo ikke holde den lige nøjagtigt i watter. Man er nødt til at have lidt spillerum til en lille smule wobble. Men det er vigtigt, at man holder den så lige, som man kan. Og derfor så har de fleste sådan en eller anden form for level. Der er rigtig mange, der har de her elektroniske levels efterhånden, fordi de er meget tydelige for øjet. Man skal ikke sådan nærstudere dem, men man kan lige sådan i sit perifære syn se, okay, nu lyser den grøn, og det ser man sådan helt instinktivt, og så ved man, at nu er den der, og så kan man sende kuglen. Men ellers er der også nogen, der har jeg sådan en lille kortholder, hvor man kan skrive det, vi kalder course of fire, altså målrækkefølgen, og hvordan vi skal skyde til målen, og hvilke mål, der skal skydes efter osv. Det kan man skrive på sådan et lille kort herover sammen med det, man kalder sit dope, altså de data, man nu har for patronerne, og sin kliktal osv. Så kan man lige skrive det ned på det her lille kort, som man kalder det også et dope-kort. Og der kan man se, i den her lille dope-kort holder, der er der faktisk også en lille bubble level, altså sådan en helt gammeldags vatterpas level. Så det er sådan en hemstergems, der er monteret på riflen for at sikre, at det hele er lige. Men ud over det, som er hovedfunktionen, altså at sikre, at det er lige, så kan jeg faktisk også, så har jeg snakker den med en app på min telefon, så jeg så efterfølgende, efter en træning, eller hvad ved jeg, kan gå ind og se, hvordan afviklede jeg egentlig mine skud, hvordan var rekyloptaget osv. Men hovedfunktionen er altså i forbindelse med skydning, at man sikrer sig, at det hele er lige. Derudover så afgiver man til de her PA-skydninger relativt mange skud, så et 10-skudsmagasin er standarden. Mange har 2 magasiner, man har lige et ekstra magasin med i lommen, hvis man skal afgive mere end 10 skud, hvilket hænder, at man skal afgive måske 12 eller flere skud. Når man så løber tør, så kan man hurtigt skifte magasin. Der er også nogen, der lige har et par ekstra patroner siddende herude på skæftet. Godt, jamen det var sådan en lille indføring i PAS-rifler, hvorfor de er, som de er, hvad er alt det hejs, der er skruet på dem, hvad er det til for, og så videre, og hvad bruges det egentlig til det hele.